Sådan der. Okay, nu crasher den ikke. Det var da lidt lækkert. Nå. Spørgsmålet er, om vi skulle skaffe et pizza slice inden. Det tror jeg, vi bliver nødt til, fordi Ligas, de lukker vist kl. 21. Skal man tage dip? Fuck, der er meget lys for den her telefon af GG. Hvad jeg tager dip, der var på i Bilka, fordi jeg kan. Skal vi ikke have et slice på Ligas først? Det tænker jeg næsten, vi skal. Vi er nødt til at støtte drengerøvne. Jeg skal lige have en jakke på, kan jeg godt mærke. Jeg sætter lige i bilen så. Så kan jeg lige få lov til at varme dieselbilen. Det er ulovligt at købe klipklapper. Det er i orden, så tager jeg dem af. Køb vi sgu bare uden. Du kan ikke blive anholdt for noget, du ikke bruger. Håndsprit. Åh, oh, det klattede sgu lidt ud over det hele. Og sådan der. Ned med koblingen. Tilbage med numsen. Og så bakker vi. Jeg må egentlig ikke holde her, men ved du hvad? P-vagten han kommer her, så skal jeg nok fortælle. I kan lige hilse P-vagten, guys, hvis han kommer. Så må I sgu lige sige hej. Jeg hopper lige ind. 5 minutes later. Guys, prøv at se her. Eligas i Aalborg. 20 kroner. 20 kroner for et slice. Prøv at se, hvor stort det er. Det var faktisk godt, jeg hostede derinde, så stod man bare og kiggede på mig. Hvad holder du ved Eligas? Det gør jeg. Skal du med ud i Bilka, Jacksack? Er du rigtig, at du kan købe alt i Aalborg? Ja, jeg købte en pizza slice til 20 kroner, guys. Men det gode ved slices, det er, at der er rigtig lidt, der er mega meget, eller det er der så ikke. Der er lidt dej i bunden, den er fucking crisp og tynd. Når man sidder ikke altså med det dej, det er fint nok. Jeg har fået et rundstykke i dag af sådan en proteinbar, så det er fint nok. Hvad, guys, skulle Jacksack med, eller hvad? Er du med, gamer? Er det gamer, der går der, det tror jeg, det er. Hvad så? Må lige sige noget i det på dig, Rigsvang? Åh, oh, ja, Jeg kan kun vide, hvorfor jeg stoppede dig i dag. Jamen, jeg var allerede stoppet, så Nej, men så du, hvor hårdt du kører. Hvornår? Lige her nede af Vesterbro. Lige nu? Jeg målede dig på 120. Det kan ikke passe. Så hurtigt kan golfen ikke køre. Det er så bare rimelig hurtigt ud. Ja, men det er så fucking fedt at gøre det. Høj femmer. Albu kun. Corona. Sådan der. Get in, Mr. Officer. Fucking føler mig dum. Du tror på den. Men der er ikke noget bedre end slice. Der er ikke særlig mange bilkasse. Nej. Jeg ved ikke hvilke årsager. Markus Hurt. Ej, det er cool. Ej, cool. Hvad så? Hvad laver du her? Yes, lige med velkommen. Nå ja! Ja, er vi kammeraterne? Vi skal lige mødes med en kammerat, prøv at høre om. Kan man gøre det sådan her? Det er sgu da cool! Der er lys, man kan bare ikke se ham. Man kan overhovedet ikke se ham. Man kan ikke se ham på grund af lyset bagved. Nej! Det er en ond streamstab, det der. Hva? Hvem er det, der lyser derovre? Der er fucking smæk. Der er sådan 10.000, der sidder og ser det der. Det er sindssygt. Ja, ja. Hvad for noget? Der er de der virske 90'erne, det der danske noget. Ja. De streamer en koncert lige nu med alle deres DJ's. Der er sådan 10.000, på Twitch? Ja. På Twitch, der sidder hvad? Sådan. Jo, det er fucking vildt. Hvorfor streamer jeg lige nu så? Jamen det er også der sidder, det er sådan boomers, der sidder i chatten. Sådan er det seriøst? Ja, sådan der, mig og Grete, jeg er 54, vi sidder og hygger os. Vi elsker det musik her. Hvor mange hyre står der? 9.000? Hvad laver folk i chatten? Folk de er jo bare stakket op. Tre mennesker, det er bare sådan nogle ældre mennesker og sådan noget. Så de bare klædt sig ud, så står de bare og holder 90'er med stemme. Så er det mange, der bare står og sender snaps og sådan. Jamen det er også det. Så er de bare fuldt udklædt i gamle 90'er tøj og sådan noget. Så de bare fyrer den af i stuen. Ja, ja, og det er også alle som folk, der ikke rigtig ved, hvordan Twitch fungerer. Så sidder de bare og skriver alt muligt lort i chat. Fuck, jeg er dumt. Det er fucking sjov. Men der kommer også René Diff spiller sig ind og... Ja. Vi skal ind og handle. Vi skal ind og hamstre. Ja. Vi skal ind og have en ko-cykel. Jeg skal have 10 pakker af toiletpapir. Jamen, vi ses, kammerat. Er vi din kammerat nu? Kom og sko. Skal vi blive tæsselig? Hold kæft, men jeg har... Altså, nede i vores sparen, nede i Vadum, ikke? Ja. Eller, det er jo som i gamle by, men der har de sådan forudblandet blandt andet slik, så du kan godt købe blandt andet slik i poser. Ja, men det her... Det er bare ikke det samme. Nej, fordi så får man alt det der dårlige slik, med alt det gode slik også. Det er bare det er ikke det samme, og jeg... Heller ikke de små sorte. Nej, overhovedet ikke. Og så kommer de der all sorts lakridser med. Nej, men det er jo bare mærkeligt, de har bare skar, eller at de har taget det væk, fordi altså, de siger bare lidt om, hvor drenghygiejne er i forvejen. Fordi det burde jo ikke ændre på noget, det er stadig en madvarer. Altså, du kan også godt købe brug fisk. Det er sgu da en af de eneste steder i hele supermarkedet, hvor man skal bruge handsker, og man altid skal bruge handsker. Jamen, du kan købe brug fisk stadig jo. Skal lige et fag? Dansk supermarked. Ser du lige fag? Ja, ja. Det må du ikke sige på Twitch, det der. Nej, det er... Dansk supermarked. De har spillet 100 tons danselspilling ud. Så hvor, skal jeg. Hvor ligger det henne? Hvor ligger det henne? Hvor har du kortet? 100 ton skidt nu her. Bare Føtex ud i, eller ind i Slottsgade, så de har smidt 1 ton nu. Fordi det bliver for gamle. Vi er nødt til at på skattejagt. Bro, der ligger 100 ton slik et eller andet sted gennem i Danmark, guys. Prøv at overvej, et eller andet sted ligger der 2 ton af de der sukkerjordbær der. Og fersk der. Dem skal vi altså ud af. Og de der store smiley'er der, som altid er lidt syrlige. Ses gamer.
synes, jeg er ikke gået i så mange dage, mand. Okay. Ses, gamer. Hvad hedder det? Hvorfor kunne du høre en Discord-lyd? Var der kun meget, du hørte en Discord-lyd? Var der kun meget, du hørte en Discord-lyd? Den der kluk, når man connecter på Discord. Ja. Du hørte lige sådan en Discord-lyd. Ja, der er Discord på anlæg. Der er en eller anden, der sidder og spiller WoW. Få lige tage den ned. Nej, jeg er bare for lige vel der. Så må du skal nok blive fjernet så snart i dag. Nej. 10 kroner, mand. Du betaler jo ikke engang for chokoladen, du betaler for legetøj. Så er det i gang. Smurf. Hvad står der på dem her? Hvad er udløbsdatoen? 14.4. Det er jo snart. Er det ikke det? Det er jo nu. Det er den 23.4. Så er der nogen der. Vi skal nok lidt længere ned i hierarkiet. Skyr og vanilje. Hvorfor kan de her skovbær holde sig så short? Skal du have snitter? Skal vi? Skal vi have snitter? Hvad er det for nogle mugne skyr det her? Vi skal over til køleskabet. Wee. Så der kan jo nogle mennesker herude jo. Det er fucking fedt. Skal vi prøve med jordbær og rabarber? Det går altså til den 22. Det kan jeg bruge. Okay. Vi køber 3. Vi køber 5. Okay. Han købte kun 5? Der er jo heller ikke nogen, der slår det her. Fuck, du er grim at se på, bro. Hvad er det for et barn, det der? Danomino. Stort barn. Lille Barbie. Stort barn. Skal jeg nuller? Træs mig ikke lige se, hvor fedt det er med alle de slik, der også ligger hernede i. Fuck, mener du? Kartofler. Du kan godt have, du skal være lidt større, jo. Jeg har sgu da været stor. Ja, du har været stor indtil jeg ikke bruger det. Jamen, det var bare lille. Men jeg tabte 3 kilo, da jeg havde været syg nu. Hvad fanden det for noget? Det var lige rent gains det hele. Så var mig, der bare tager. Ja, og det er også det, der vil. Slikafdelingen. Ærligt, jeg vil godt købe noget klikmix. Skal vi lige det ordentligt. Nej, vi skal lige have det, vi skal have. Oreos. Jeg skal tage Yagi-mig ned. Prøv lige over, hvad den her. Landet bagved, ja. Prøv se, guys. Jum, jum. 20 kroner. Jeg ved ikke, om det er omvendt parfumer. Vi kan da bare lave. Pæt fuck. Har du ikke lukket det? Jeg har på dåse, men jeg tømmer så mange af dem, at det er jo spild af fucking dåse. Det er fucking dumt, at have så mange dåser, når man drikker 3 liter om dagen alligevel. Hvis du drikker sådan en her om dagen, så er det bedre at have sådan en her, end at have sådan 4 små dåser. Det her er sådan her, man bliver fuldstændig skæv i hovedet på... Skalborg-champagne. Skalborg-champagne. Skalborg-champagne, det er topform. Nej, jeg skal ikke have det. Grønt saftevand. Og så den billigste vaske, du kan finde. Altså, så falder du om og dør. Prøv her, når du er i byen, så køber du det, så vil du have det bedste, det er det bedste, så er der hjemme til. Nej, det er bare, at man kan købe det bedste, det er det bedste, og det er fordi, den fordeler. Skal du have noget champagne? Jamen, jeg har ikke noget champagne hjemme. Hvad med champagne, du? Jeg tænkte mere også. Gutter! Jeg var født dengang, der var baltist længere. Remember the times? Hvor er der krydderurter? Grøntsager? Hvad er det her engang? Ej, prøv at se her, guys. Hvor grøntsager? Nu snakker den. Det er lørdag. Hvorfor er det, du har købt fie nudler? Det er så det, Jax, han har købt sig selv, alt det her. Fie nudler og grøntsager. Det er det, Jax. Du er slet ikke så sund. Prøv at se alt det, du har købt. Cola, prøv lige. Der er jo... Og hvad, er det også dig, der har købt en flaske vodka? Ja, det tænker jeg også. Det er drukstream. Og cola uden med sukker i, altså. Mad og livet og munder. Prøv at se den her marinade, jeg har købt. Den er altså fucking drikkevogn. Tajakke-marinade, det giver altså hår på klunkeren. Det er fandme godt. Hvad tænker du, det har du i hvert fald brug for lidt af. Drik glas, det er, når du kommer hjem. Gutter! Er vi lige sammen? Det er jo ikke vildt, at du er sød. Åh, nu er den sænket. Er vi sammen? Det knirker lidt den morgen. Se stjerne, kan... Nu spørger jeg bare om noget. Men virker den? Virker? Ja. Det er sådan en, der kunne køre, ja. Jamen virker den lige nu? Nej, lad være med. Og når jeg spiller den... Der er MP3 afspiller på, så der er USB. Er det? Jeg har kun smidt en tus, så kan jeg købe den. Kører du hjemme på den, hvis der er en af den her 1000?
Ja, du gør. Det er sgu meget fedt. Jeg havde ønsket mig en AMG. Tror jeg, det er mere registreringsafgift. Ja, præcis. Rigtig designet til 18-årige Volvo. Det skulle jo have det bitur. Ja, det var en bitur. Fuld Kevlar. Stor fælge. AMG brems. Nu har folk nok sagt det der med interiøret i en Mercedes, den er der ligger, men altså... Åh, oh, jeg tændte den. Nej. Nej! det er fedt, det her. Hvad siger den, Jax? Jeg kan ikke mere. Skal det hernede? Hvad er det her? Er det... Ej, det kan. Nussen. Det kan køre. Kom og kig. Og kør til ham. Få lige til at brumme lidt. Så der vil lige bare give. Jeg kan ikke det her. Hvad så, Marco? Nu selv stikker jeg. Jakob, hvad laver du? Den lygter. Nej, den lygter også. Hvad er high og low? Prøv, her vil jeg lige over et billede. Pas på, at du ikke får en fartbøde. Det er vildt. Ej, det er fedt. Åh, jeg tændte den. Nej. Nej!